Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Jeg sidder her med et strygeklæde. Og hvad er nu det for noget? Et strygeklæde, det bruger man, når man skal stryge noget, der måske er lidt sart. Enten hvis man har tøj, hvor der er strygemærker på i form af logoer eller her som glimmer, og man skal stryge tøjet, jamen så går det ikke at sætte strygejernet direkte henover. Så kan man bruge strygeklædet til at lægge henover og stryge sit tøj, og så ødelægger man ikke printet. Eller hvis i syprocessen, jeg tror mange af jer kender, nogle stoffer har det lidt med at afsløre ens søm. Så når jeg har presset den søm her med mit strygejern, jamen så kan man se overlockstingene her igennem stoffet. Altså det bliver ligesom blank, og man får efterladt et spor. Hvis jeg stryger med strygeklædet over, så har jeg en beskyttelse af, at det ikke går igennem. Om man stryger for ret eller vrangsiden, det er hvordan man lige synes, det er nemmest med projektet. Men på den måde her kan jeg simpelthen stryge uden at efterlade de her strygespor. Der er så mange gange, vi stolper og sådan noget, hvor jeg har adet mig over, at jeg vil lige presse det. Men så får jeg de der sømmerum synlige igennem. Og her der får vi altså ikke de der stingspor. Man får en flot, glat søm. Så strygeklædet er et materiale. Det er kunststof. Det absorberer ikke varmen. Fordi tit så har man jo sagt det der med, bare tag og lægge et viskestykke henover. Men et viskestykke er lavet af bomuld. Og bomulden den æder al varmen fra strygejernet. Og det vil sige så, at den varme, vi har brug for på projektet, den kommer ikke ned til projektet. Den ender i viskestykket. Mange gange har I sikkert også prøvet at skulle stryge lapper på. Det kan være kashmir-sweateren, der skal have albuelapper, eller der skal noget på knæerne, for der er slidt hul. Eller hvis vi bare vil pynte. Og så står der netop i beskrivelsen, ligge et strygestykke eller et viskestykke henover, når man stryger mærket på. Og det vil sige, at når jeg skal have et lille mærke her på min lille babydragt her, så placerer jeg, og den kan altså tåle op til 3 prikker på strygejernet. Så placerer jeg mit lille mærke. Nu er det næsten jer, der skal fortælle mig, om jeg har sat det lige. Og så lægger jeg strygestykket henover. Og så kan jeg så presse mærket på, uden at strygejernet laver mærker på stoffet. Nogle gange så kan man se hele aftegningen af hele strygejernet. Og så skal jeg selvfølgelig stryge mærket på efter de anvisninger, der er på mærket. Det er typisk 15-20 sekunder, man skal holde strygejernet på. Og så skal det så have lov at køle af. Og her er overhovedet ingen spor af strygejernet. Og mærket sidder nu godt fast. De skal selvfølgelig have lov at hærde. Men strygeklædet beskytter altså det projekt, vi har lavet, for alle de her mærker, strygejernet kan lave, når varmen kommer på. Det måler lige godt 60 gange 35 i den dur, og skulle man nu få fliselinerester eller noget på, så kan det også vaskes. Så en god måde at få endnu flottere projekter, det er at bruge et strygeklæde.